Jeg hedder Anders. Jeg er ansat som ansvarlig for e-commerce i Husted Vin, og har sammen med teamet her implementeret den løsning, som man kan se på hustedvin.dk nu. Og den skal vi bruge som grundlag for den rejse, som Husted Vin er på, i forhold til at arbejde med omnichannel sammen med vores restauranter og vores vinbutikker. Og der skal Husted Vin være omdrejningspunktet. Sammen med Husted handlede det om at skabe et økosystem, hvor at restauranter og butikker og online spillede mere sammen. Den platform, vi har bygget, handlede i høj grad om at skabe et godt teknisk fundament for den fremtidige vækst, men det handlede især også om at skabe en platform, hvor kunderne kunne engagere sig mere med brandet, end de har gjort hidtil. Valget faldt på Dynamic Web af flere årsager. Den ene årsag var, at Dynamic Web kunne nemt integreres i forretningen i dag. Vi havde ikke behov for at lave en masse processer om. Systemet kunne ligesom integreres direkte i de daglige arbejdsgange, der var i dag. Det næste var, at der kommer rigtig meget fed funktionalitet ud af Dynamic Web som standard, og det havde vi også behov for at kunne komme i luften med en god MVP. Årsagen til, at Dynamic Web som platform er god, er jo både fra, at det er nemt for organisationen at arbejde med, men det er samtidig også en stærk platform i forhold til, hvis man vil integrere flere af de kilder, der skal til for at skabe de her omnichannel-oplevelser, som vi gerne vil ud med. En af de vigtigste ting, når man arbejder med omnichannel, er, at man har styr på hele sin produktportfølje. Derfor har vi selvfølgelig også valgt, at vi kører med en Dynamic Web PIM, sådan så vi kan berige vores produkter med al den nødvendige information, og så vi kan pushe det ud i de kanaler, som er relevante for de kunder, vi gerne vil ud og have fat i. Vi har valgt Dynamic Web som platform til vores rejse, fordi at vi har brug for et system, som kan skabe stabilitet, kan skabe skalerbarhed, og også kan være med til at gøre det relativt nemt for os at udvikle os, uden at have store og mange tekniske ressourcer til rådighed i vores egen organisation. Hvis man skal perspektivere lidt i forhold til vores tanker omkring loyalitet og kundeoplevelser, så handler det for eksempel om, at når man besøger vores restauranter eller vores vinbutikker, og man får nogle gode oplevelser derude og får smagt på noget vin, enten på restauranter eller derhjemme, så skal det selvfølgelig være en naturlig oplevelse at komme ind på hustedvin.dk og tilmelde sig vores loyalitetsprogram, eller i det mindste kunne finde vinene, som man har smagt. Og det er nogle af de her dataoplevelser og muligheder, som vi skal prøve at få i spil over for kunderne. Selvom vi i dag taler meget om teknik og data og alt den slags, som ligger omkring det at have med vin at gøre, så handler det i sidste ende omkring vin. Husted Vin handler om vin. Det handler om lust for wine, som vi selv kalder det. Det handler om rock and roll, som andre også kalder det. Og det er den gode vinoplevelse, som er DNA'et i Husted Vin.